siger jeg, at jeg ikke kan. Prøv lige at rejse op en gang, så jeg kan se, hvor I er henne. Ja. Lige præcis sådan der. Det var sjovt, det havde jeg på fornemmelsen. Se, hvis du lige løfter hånden op over hovedet en gang her. Vi kommer ned i det der splitsekund, vi rører ligesom om sådan en kugle energi på hænderne, de bare eksploderer fra hinanden. Det er splitsekund, du hører lyden, så flyver hænderne bare fra hinanden. Det er splitsekund, du bare siger, sådan der, lige nøjagtigt. På den samme måde, holder den op over hovedet en gang. Se, det er splitsekund, vi kommer ned og rører ligesom om de eksploderer fra hinanden. Det var sådan en kugle energi på hænderne, bare flyver fra hinanden på. Sådan der, lige præcis. Hvad siger du, du hedder? Hvor meget siger du? Biff, ja, pas. Er du kommet i tanke om, hvad du hedder? Mm. Nej, okay. Dit navn, det er... Så. Ja, hvad var det, du sagde, du hed, ven? Mm. Mm, ja. Hvad var dig? Er du kommet i tanke om, hvad du hedder? Karen. Undskyld, hvad? Karen. Hedder du Karen? Ja. Du hedder Karen? Jeg hedder Karen. Okay. Jamen, det er bare... Nu ved jeg godt, man skal passe på i 2022 og sådan nogle ting, men jeg vil måske have tippet dig mand. Ja. Ja? Så du er mand? Mand, der hedder Karen. Okay. Har du altid gjort hedder det, eller hvad? Ja. Ja? Okay. Altså, det er bare lidt, er det ikke lidt atypisk at hedde Karen og være mand? Mm. Ja. Kommer lige om bag næsten. Er det er lidt atypisk, ikke også? Mm. Ja. Nej. Nej? Og du hedder, fordi du hedder? Karen. Ja. Og det har du altid heddet? Altid. Altid. Okay. Og det er bare fordi sådan klassisk, typisk set, så Karen det er sådan lidt tøse navn, er det ikke det? Mm. Ja, ja. Nej. Jeg tænker, vi stemmer om det. Alle dem, der synes, Karen er et tøsenavn, op med en hånd. Åh. Ah. Ah. Er det vildt, ikke? Han peger ikke engang på dig. Der blev ukildet i gulvet. Er du kilden? Der er nogle, når du trykker her, ikke også, så er det bare sådan en dyb, dyb mandelatter, når man trykker lige der. Og hvis du trykker her på din knap, hvad sker der, så hvis du trykker lige der? Goddag og velkommen til det nye fantastiske gameshow. Det hedder Statue. Jeg skal nok lige komme tilbage til, hvad reglerne er lige om lidt. Men først så skal vi lige have høre, hvad er de her deltagerne. Hvad det rent faktisk er, de vinder, hvis det er dem, der vinder i dag. For det er jo lidt et specielt gameshow, der hvor man kan vinde lige nok den ting, man ønsker sig allermest i hele verden. Uanset om den eksisterer eller ej, så vi rent faktisk skaffe den. Så hvis det er dig, der vinder i dag, hvad er præmien så til dig? En Porsche. En Porsche, ja. Yeah. Hvad farve? Rød. En rød? Jamen, den har vi til at stå ude. Det bliver rigtig godt. Ja. Så kan man suge sig afsted. Har du kørekort? Ja, nej. Nej, men så er den klar, når du har. Ja. Hvis det er dig, der vinder, hvad er præmien så til dig i dag? Lyserød delfin. En lyserød delfin, ja. Tro det eller lad være. Den var svær at skaffe, men den er herude til dig. Så må jeg selvfølgelig gøre, hvad man kan for vinde. Og hvis det er dig, der vinder, hvad er det så præmien der i dag? En banan. En banan? Ja. Ja, der, vi har fundet en banan til dig herude også, og det bliver bare super godt. Den, ja. Ja. Hvis det er dig, der vinder, så er præmien... Et par brune kobberstøvler. Et par brune kobberstøvler. Ja, fedt. Det er der. Størrelse? 39, så er de rigtige, vi har fundet. Det er fedt. Hvis det er dig, der vinder, hvad er præmien så? En OB-trøje. En OB-trøje. Ja. Ikke hans, vel, men...
Ja. Din egen, ikke? Ja, super. Og hvis det er dig, der vinder den, så er det præmien? Jeg vil gerne have en kælegris. En kælegris, ja. En de store eller en de små? De små. De små, ja. Jamen, den står overhovedet klar sammen med delfinen. Og hvis det er dig, der vinder i dag, så er det så, du vinder? Thors Hammer. Thors Hammer, ja. Det bliver godt. Ja. Tror du, du kan løfte den? Jeg er værdig. Ja, selvfølgelig. Jeg prøvede lige at flytte på den lige før, men det gik sgu ikke, så den står klar herude, hvis det er. Og hvis det er dig, der vinder, så er præmien? Privatfly. Et privatfly, ja. En bestemt model, eller? Nej. Bare et sted, man kan komme rundt, ja. Fedt. Og hvis det er dig, der vinder? Et stykke rundskib. Ja, rumskib eller rumskib. Rumskib, ja, ja, fedt, fedt, fedt. Og hvis det er dig, der vinder? En indjørning. En indjørning, ja. En af dem med vinger, eller? Nej. Ja, fedt, fedt. Nej, ikke med vinger. Nej. 1, 2, 3, statue! Så siger vi 1, 2, 3, statue! Okay. 1, 2, 3, statue! Vi må se. Er det dig, der siger den der lyd? Hvad er det, man? Hvad er det, du sidder og laver? Hvad laver du? Den driller. Hvad er det, der driller? Den siger bare til mig hele tiden. Hvad for en? Trøjen. Shhh. Nu gør den det igen. Det var det irriterende. Hvad siger den? Ja, okay. Fordi hvis man tænder dem her på siden, ikke også, så kan man bare se direkte igennem tøjet på det modsatte køn, når man trykker lige der. Finger hypnotiserer. Ja, prøv at trykke Zacharias i panden, så går han i trance. Ja, lige der i midten, så går han ned. Hvis du trykker lige der, så siger bare... Ja, også den der vej. Sådan der. Giv dem lige et ja. Øjner på tre. Sådan der. På tre. Lige præcis. Vabbe har. Tænk engang at få de her verdensstjerner på besøg. Det er ikke hver dag, at vi får lov at se det her. Det bliver vildt, det her. Så skal vi bare se her. Se, der var det her. Stille og rolig opvarmningsmusik til at starte, hvor man lige kan få gang i kroppen. Lige så stille og roligt lige få musklerne med. Ja, lige nøjagtigt det her. Det har jeg glædet mig til hele ugen at få lov at se. Ja. Præcis. Giv dem lige en kæmpe stor hånd, var. Kæmpe hånd. Tusind tak, må godt sætte jer ned igen.